Vi vil finde, vi vil finde, eller lave en trekant ud for 3 kendte sider, uden at bruge et polygon før til sidst. Ja. Vi starter med at definere vores 3 sider. Vores A, den sætter vi til 5. Og vores B sætter vi til 3. Og vores C sætter vi til 4. Derefter så går vi op og sætter et nyt punkt, som så er A. Ud fra A, der tager vi herinde fra cirkel ud fra centrum med radius. Jeg trykker på A. Som centrum. Ja, og så skriver vi A. Så skriver vi C, som er vores linjestykke. Skriver vi C, som er vores linjestykke. Ja. Fra A til C. Og vi har lige defineret C, så derfor er radiusen til at være 4. Ja. Derefter så går vi op og laver et nyt punkt. Det sætter vi så lige på linjen, eller på cirklen. Og det herfra, vil det fortsætte for, eller hvad skulle jeg? Ja, bare fortsæt. Og så laver vi en ny cirkel ud fra centrum radius for det, og så skriver vi A. Som er vores linjestykke. Ja. Ja. Nu skal vi så tilbage til vores punkt A, som er vores centrum i første. Og ud fra det punkt skal vi så lave en ny cirkel. Igen, ja. Er det rigtigt, Mathias? Hvor det så er vores linjestykke B, som er radiusen. B. Nej. Det vil sige nu, da vi har 3 cirkler, og der hvor de 2 sidste cirkler skærer hinanden, de 2 største cirkler skærer hinanden, det er så der, hvor vores punkt C skal være. Så vi går op og tager et nyt punkt, og det sætter vi så lige i skæring mellem de 2 største cirkler, der, og det var C. Nu er vi så kommet så langt, så vi har 3 punkter, og vi bare skal op og lave nogle linjer, eller lave en polygon. Så vi trykker på polygon, og så trykker vi på A, så B, så C, C, og så A. Og så A. For så at tjekke... Det er ikke så godt. Jeg tror du skal tage linje, eller skæringspunktet mellem de 2 der. A-cirklen og B-cirklen. Så det vi gør nu, det vi lige laver en ny A, hvor vi... Eller, jeg tager et nyt punkt, Hvor vi... Ja, hvor vi laver et nyt punkt. Du var rigtig før. Vi skal det frem. Tilbage. Sådan der, perfekt. Hvor vi så lige sætter punktet i den anden cirkel. Vi skal bare lige tjekke, om I var friske derude. Klar. Anden skæringspunkt, og det er der. Og så prøver vi igen. Så gentager vi det. Til A, til B, til C. Det vi så kan se nu, at de sider vi startede med at definere, var hvor A's linjestykke skulle være 5, B's linjestykke skulle være 3, og C's linjestykke skulle være 4. Vi kan så gå ned i vores polygon og se, at vores A-linjestykke er 5, vores B-linjestykke er 3, og vores C-linjestykke er 4. Så det stemmer overens. Altså har vi vist, hvordan man kan lave en trekant med 3 kendte sider, uden at bruge polygon. High five. Klask i øret der.